selv må stoppe, men jeg er ikke færdig. Så klikker helt manisk, og den er simpelthen er fuld. Jeg får stresset det her. Klokken er 10 over 11. Jeg har siddet tusindvis af videoer mange år sådan her. Det løser gammel stress. Tømme det der, så man kan skal ikke gøres. Jeg prøver at stresse det her. Så vi lige hoppe op til den der lille bil og køre lidt rundt. Det er mørkt. Jeg kan rigtig godt lide farming simulator. Det er et vigtigt spil. Men det er også svært spil også, fordi der er mange ting, man skal ære sig. Nej, der er mange ting, man skal kunne. Men altså, man kan jo starte bare med at lave korn. Så kan man jo så prøve sig frem med alt andet. Roer og kartofler og alt muligt. Så der er 100 ting, jeg ikke har prøvet ud af det her. Majtasken kunne sikkert stå. Jeg tænker lige at køre lidt rundt, bare på sovskyld. Se hvad den laver der. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan jeg åbner de der gameplay settings. Pig er det heller ikke. Så er det pustet.
shoppen hernede. Og det står tager lang tid at køre rundt. Den nord. Hvis man har sådan en hvis man har sådan en helt lang vinter alene, hvis man godt kan lide det, så man tager flere hundrede timer, så hvis man ligger sådan nogle lange aftener og træt, der er ikke rigtig noget at lave, så man sidder ikke god på det her. Så jeg har kørt den vej, du der kom fra, da du startede, spillet. Så det er meget fint kors. Men at det er ikke en af de helt store kors. Der er nogen, der er meget større end det her. Så bare ikke huske, hvad det hedder. Det må jeg lige finde ud af på YouTube.
så har vi et lille hus. Så jeg godt åbne den der. Der er ikke nogen dør i garage. Mangler sådan, man kan gå ind, man kan komme ind i bygninger, så. Det er hurtigt, det er simpelthen det. Nå, det er jo simpelthen det 0. Jeg har aldrig fået det hurtigt til at virke, det, så det er ikke noget O. Det er 0. Så hurtigt virker fint. Så den hælder i hvert fald ved siden af. Så vi vil prøve at se, om jeg kan låge dag. Jeg tror ikke, jeg kan finde ud af det. Ja, det gider jeg ikke nu, fordi jeg er træt nu.
hvor man sælger træ. Sådan en trævest. Træflis måske. Og der kører noget der. Der kører et lokomotiv. Et lokomotiv står der.